Hej Kyle, nu skal du se. Du går bare ind på det her kort, som jeg har lagt til dig her, med det link, der ligger øverst i det dokument, og kigger på Bundesländer. Når du så klikker dig ind for eksempel på Bayern, det er det første spørgsmål, jeg har løst for dig, så kan du se her, at den længste flod for eksempel, den hedder Donau. Det ser du i den her firkant her, hvor jeg peger med cursoren, skal du se her. Jeg skal lige ind her. Her. Der hvor jeg peger på cursoren, der har jeg skrevet, det der er vigtigt at se, det er den her flod, der hedder Donau. Og det højeste sted, det er Chiemsee. Og så er der også det er en stor sø, det er en stor sø. Chiemsee, det er en stor sø. Og Höchster Berg, det er det højeste bjerg, Zugspitze. Og så kan du ydermere finde flere almene informationer hernede. Når du trykker her, så kan du for eksempel se, at der er et slot, der hedder sådan her, og et slot, der hedder sådan. Så har jeg jo så gjort det her i dit dokument, i den her opgave. Der har jeg lagt linket her til, hvor du kan finde det kort. Og så er det de 4 spørgsmål på 5 forskellige Bundesländer, du skal lave. Så her har jeg skrevet, das Bundesland heißt Bayern. Det er den første, jeg har lavet her for dig, nummer 1. Die Landeshauptstadt heißt München. Og her, så har jeg svaret herop. Es ist wichtig, FC Bayern München, Allianz Arena, Donau, Chiemsee, Zugspitze und Schloss Neuschwanstein zu sehen. Und Bertolt Brecht kommen daraus. Så gør du bare nøjagtigt det samme hernede under. Der har jeg lavet plads, jeg har skrevet det til dig, sådan som hun også har skrevet i instruktionerne, Anna. Og så skal du bare fylde ud der, hvor der står navn på 1, og her også på hovedstaden, og hvad der er vigtigt at se, og hvad for nogle navne på berømtheder. Og det kan du altså alt sammen finde inde på det her sådan kort herinde. Nu lukker jeg lige ned for Bayern og går tilbage her, og så kan du finde oversigtskortet og finde 4 Bundesländer mere, hvor du så kan lave din opgave. Hej Kyle, jeg håber det her hjælper dig til at lave din tysk opgave.